Velkommen til. Her til aften der får jeg besøg af Oscar Bjerghus. Ham har jeg kendt, siden han var så lille her. Og nu er det altså ham, som skal forbi og få lidt kage og lidt kaffe. Og nogle udfordringer, og så skal vi blive lidt store. Hey, hvor er du blevet stor, Oscar? Ja, yeah. Godt at se dig. Lige måde. Er du klar? Jeg er så klar. Det er udfordringer, det er kaffe. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Jamen, selvfølgelig. Jeg har ikke været herude før. Oscar, fedt du kunne komme. Jamen, tak fordi jeg måtte komme, mand. Det er dejligt. Altså, det er lang tid siden. Ja, det må man sige. Jeg har jo kendt dig, siden du var så lille bitte. Ja, og jeg tror sidst, jeg var, det var sådan noget, da vi var ude på Nørrebro. Ja, det er rigtigt. Og der var også praktik hos jer, kunne jeg. Ja, og nu er vi flyttet til Christianshavn. Men prøv lige at høre, hvad hedder det? Siden der, der er sket mange ting. Du har været vild med dans, du er blevet model, og så, så var det jo faktisk sådan, så første gang, vi lavede en sæson af det her kaffe-kage-program, så var din far med. Og han fik simpelthen en Pixel TV's hjemmeside til at gå ned, fordi han fik sagt så mange ting. Det kunne jeg godt forestille mig. Det jeg godt kunne forestille mig. Og det vender vi tilbage til. Jeg prøver at holde den selvfølgelig på et mere normalt niveau. Det skal du gøre lige som du vil, ikke? Men for at folk derude lige kan lære dig at kende, ikke også? Sikkert. Så får du lige sådan 5 hurtige. Den første, fordi så kan vi komme i gang med kagen. Hvad er din yndlingskage? Jo, men jeg vil sige, at det er meget godt lagt på bordet her, fordi jeg er ret vild med sådan en jordbærkage. Okay. Den er meget god. Men ellers sådan en, hvad det hedder, sådan en chokolade. Gâteau Marcel, er det ikke den her? Sådan en chokolademuske, den er også god. Den er god? Ja. Okay, fedt. Så jamen, tag endelig en jobbakke. Fedt, mand. Næste spørgsmål for os lige at lære dig bedre at kende. Yndlingsstykke tech. Stykke tech. Ja, hvilket stykke tech er sådan det fedeste? Altså, jeg vil faktisk sige headphones. Ja. Men fordi jeg godt lide at høre meget musik. Ja, og for at ligesom at gøre det, skal du også have en iPhone, men det ved jeg ikke, hvor dybt vi går i den her. Nej, men så hvad hedder det, hørebøffer og en god telefon. Ja, fordi jeg tit, hvis jeg er ude at gå eller laver et eller andet, jeg kan godt lide at have musik i ørene. Ja. Det er sådan et must. Ja, det er. Ja. Og så er det selvfølgelig også meget nærliggende lige at spørge dig, yndlingsspil gennem tiden? Gennem tiden? Ja. Altså jeg vil sige, jeg tror, at det, der har haft mest indflydelse på mig, det må være Call of Duty. Ja. Det er noget, jeg har spillet, siden jeg har været 8-9 år, tror jeg. Eller et eller andet den stil. Jeg kunne huske, at det første, det må så være Call of Duty 4, det første Modern Warfare, til World at War. Og så, altså, jeg har faktisk spillet alt fra siden World at War. Og det var faktisk en af de ting, du så har gjort med din far, blandt andet? Ja, for eksempel, ikke? Mm. Og så, ja, det har jeg kørt i rigtig lang tid. Og så begyndte jeg at være, så da man startede gymnasiet, så måtte man skulle man tage ting lidt mere seriøst, så var det mere sådan noget Hearthstone. Okay, er det rigtigt? Ja, jeg spiller rigtig meget faktisk også. Helt anden genre. Ja. Okay, og så er det selvfølgelig også meget nærliggende, nu du kører modelkarrieren, yndlingsstykke tøj. Mm. Den måtte lægge sådan noget mellem sådan en god baggy hoodie, det er så jeg ikke på, men eller nogle gode pants, nogle gode bukser. Og hvad er gode bukser? Det vil jeg sige, det er sådan nogle, der er lidt altså, du kan være i dem, ikke? Ja. Det skal ikke være stramme, men jeg kan godt lide, når det er baggy. Okay. Det ser fedt ud. Og så, jamen, tag lige et stykke kage, ikke? Ja, tak. Man må gerne lave tv med mad i munden her, jo. Mm. Yndlingsmusik? Ja, jamen, jeg har en meget sådan bred musikgenre, fordi jeg laver også DJ, ikke? Ja. Så det der, når jeg skal ud og så videre, så skal jeg jo ligesom også tilpasse mig lidt. Selvfølgelig spiller jeg også det, jeg godt selv kan lide. Men også tilpasser lidt den fest, man skal spille til. Men jeg tror, at hovedsageligt, jeg hører meget rap og også en blanding af elektronisk musik, vil jeg sige. Mm. Ja. Okay. Men så har vi 100% styr på os her. Men så lad os snakke lidt om dig. Du er jo gået i din fars fodspor nu. Nu kører du modelkarrieren. Mm. Havde du set det komme, da du var 9 år? Nej, det havde jeg sgu ikke. Det var ikke det, jeg regnede med, mand. Jeg tror, der var 13, der. Jeg skulle bare være DJ. Mm. Det var det ved. Indtil Unik lige var sådan, prøv lige at komme med hurtigt. En dag, der var med op på kontor med min far. Så tog lige nogle billeder og sådan. Så tænkte, det kunne måske godt være. Mm-hmm. Gik der et år eller et eller andet. Kom jeg op igen. Så var det sådan, lad os skrive kontrakt. Så var jeg sådan, okay, altså, det kan vi godt finde ud af. Fordi det var ligesom, jeg har set det lidt som en mere en side ting, ikke? Ja. Og måske en lidt anden måde lige at tjene nogle penge på. Fordi jeg har altid været sådan lidt mere kreativ-agtig i det. Mm. Jeg har tjent penge på DJ og så model-ting hovedsageligt, ikke?
Så det hælder jeg lidt mere til. Okay. Så lidt mere kreativt arbejde. Men var det nemt for dig at gå ind og pose? Altså jeg vil sige, det har måske været lidt nemmere for mig i forhold til andre personer, fordi jeg ligesom også har levet med en far, som har gjort det ja. I meget lang tid, ikke? Så altså, det har tit været omkring mig og så videre, men selvfølgelig skal man skal lige ind i det og føle det. For det er noget andet, når man står foran et kamera og så videre. Men hvad er så tanken? Nu skal du ud i verden og prøve at se, om du kan blive international model. Altså, det var der var planen. Og så kom corona? Ja, så kom der ligesom corona, så det satte en ret meget stopper for mange modeljobs og også DJ-jobs, ikke? Mm. Så det var hele sådan min branche ja, det var, lagt ned. Så nu prøver jeg at fokusere lidt på nogle andre ting. Og prøver måske, eller jeg har trænet meget og sådan noget. Og også trænet nogle hold og med boksning, ikke? Fordi det er også sådan profession, jeg synes har været ret fed. Ja. Så træning og bodybuilding lige om lidt? Ja, lige om lidt bliver jeg bare kæmpe bodybuilder. Ja. Nå, okay. Men så på et eller andet tidspunkt, når der er åbnet for grænserne og sådan noget igen, så er ideen faktisk måske, at du skal lidt ud i verden og se, om du kan score nogle gode jobs? Altså, det vil jeg rigtig gerne. Ja. Det, fordi jeg føler, at jeg har været meget i Danmark og så videre. Det var selvfølgelig været fedt med min uddannelse og sådan at komme igennem gymnasiet. Men jeg vil rigtig gerne have ud at rejse. Altså enten LA, altså i USA eller måske Spanien eller et eller andet den stil, ikke? Men faktisk, hvad hedder det, lige præcis det her med uddannelse. Mm. Jeg har jo kendt dig, siden du var en ret lille dreng, ikke? Ja. Og jeg har også tit sådan oplevet dig i et liv, som på mange måder er ret vildt. Ja. Fordi at din familie er ret vild. Og for mig så har du altid været sådan en lille, ung, fornuftig fyr. Nu har du lavet din uddannelse og sådan nogle ting. Ja, til dels jo. Jamen, har det været svært? Altså, jeg vil egentlig ikke sige det. Jeg ved det ikke, når du har haft ligesom de forbilleder, jeg har haft, sagt, min far og min mom, som altså, selvfølgelig som jeg elsker over hele verden, ikke? Mm. Men de har jo ligesom bare gjort, de har bare levet lidt på en anden måde. Ja. Og det er måske ikke lige det, jeg ville på det tidspunkt. Altså, jeg vil gerne lige gennem mine ting og så videre. Så jeg tror måske også, det har været en god ting for mig, at jeg ligesom har set, hvad der også sker, når du ikke gør sådan. Ja. Når du tager nogle andre valg, så tror jeg lidt, at jeg har spejlet mig selv i det og tænkt, okay, jeg vil faktisk gerne igennem gymnasie og så videre. Ikke fordi jeg synes, det har været det fedeste i verden, vel? Men altså. Men hele din familie og din baggrund, der er jo nogen, som på en eller anden måde har gjort sådan for showbiz. Ja. Ja, det kan man ikke rigtig løbe fra. Man kan sige, jeg har også lidt gjort det samme, ikke? Nu er jeg også optrådt i noget Vild Med Dans og lavet også det der dokumentar noget mere voksne end Bjerghus. Der er sket en masse ting siden, ikke? Nu går jeg ikke i skole med at lave de der ting. Og hvordan har du lagt mærke til det i skolen? Er der nogen, der ligesom har konfronteret dig med, nå, nu gjorde din whatever far? Altså, jeg kan godt huske, når der nogle gange har været nogle forsider og sådan noget, men jeg har altid haft nogle rigtig gode venner. Omkring mig, og de fleste, altså dem, der kender mig, ved godt, hvad der sker, og de tager ikke bladet for ordet, kan man sige, hvis der er en forside. Fordi de ved godt, at der er lidt mere til det, og de kender mig, de kender min far. Og altså alle mine venner har ligesom mødt ham og ved godt, at han er en, altså, han er en god fyr. Han er nemlig en god fyr, det var også det, men det der med, at det kan godt være svært som barn, tænker jeg. Det er rigtigt nok, men jeg føler, altså, han har også altid forklaret mig. Han har altid været straight med mig, og jeg aldrig har pakket noget ind. Ligesom, og det tror jeg også har været rigtig fedt for mig, fordi så har der bare været lige, der har ikke været nogen ting med, at der er noget, der bliver holdt tilbage, eller et eller andet. Han har bare ligesom forklaret, der er sket de her ting, og så videre. Det har egentlig været fint for mig. Og altid bare været åben, altså både for mig og mine venner og alt muligt, så folk ved godt, hvordan det er, og det er også bare lettere ligesom at være ærlig, føler jeg. Det tror jeg i hvert fald noget, jeg har taget med. Ja, fordi nu var det egentlig ikke tanken, at vi skulle snakke for meget om din far. Nej, nej. Men det her med, jeg tænker alligevel, at det her med, at han har vel på mange måder behandlet dig mere som en ven, end som en søn nogle gange. Mm. Også nu. Mm. Altså det her med, at I laver ting sammen, som man tit gør også som venner, ikke? Jo, altså jeg vil sige, det er et meget specielt fars søn forhold, vi har haft. Men hvordan? Altså, hvordan kommer det til udtryk? Jamen, det ved jeg, altså det, man har, det kommer til udtryk, for eksempel, da vi stod til en eller anden Paradise-premiere-ting på Rød Løber, og han så overfaldt mig, ikke?
Ja, det kan jeg godt huske. Så du står og prøver sådan den værlig seriøs. Jeg vidste ikke, da jeg kom, men altså lige så snart han gør det, så hopper jeg også med i det, fordi altså det er en form vi har sådan jeg tror vi har sådan en dominant ting nogle gange mod hinanden. Og så bliver tingene omkring os lidt mere ligegyldige, hvis det der skal ske, ikke? Ja. Men det synes bladene var super fedt. Ja. Og de skrev selvfølgelig, at vi kommer op i en heftig slåskamp mod hinanden, ikke? Ja. Selvom det var bare faktisk det var en lille wrestling-tur. Mm-hmm. Men det tror jeg ikke de fleste fædre og sønner vil. Nej, de står nok ikke på en rød løber, nej, og wrestler. Nej, det tror jeg ikke, de vil gøre. Ved du hvad? Tak fordi du kom forbi. Ja, det var pisse hyggeligt. Tak for det, Bente. Det var hyggeligt, mand. Vi ses snart igen, om ikke andet, online til spil Call of Duty. Ja, men det er jeg meget klar på, mand. Fedt. Kan man kombinere fysik og gaming? Svaret er ja. Vi tester dagens gæsts fysik i Jabby i en kamp mod ingen ringere end Chris Kapow. Reglerne er som følge. Kampen varer 45 sekunder, eller til en spiller bliver knockoutet. Skade udregnes ud fra, hvor godt slaget var. Slag giver ikke skade, hvis en jabby svinges, eller ikke strækker sig nok ud. Er I klar? Fight! Nej, men... Lad os sit. Nej. Finish him. God damn. Så vildt nok, mand. Så det ikke på Tinder og sådan noget? Jo, jeg har faktisk Tinder. Nej, jeg faktisk. Jeg er aldrig sådan hooket op med nogen. Har du ikke det? Nej. Jeg har nu spist lidt for godt og drukket lidt for mange bajer deroppe, ja, tror jeg. Så det var tykkere lige? Ja, men jeg har altid været der. Kan du ikke huske det der?